Hej. Her er et værktøj til at få folk sat i gang. Det er et værktøj, der sådan lige giver lidt energi og får folk til at snakke sammen i starten af et møde eller en workshop. Det er også et værktøj, der er godt sådan midtvejs, hvis man trænger til at få skabt lidt liv i gruppen eller lige har brug for en eller anden form for break. Det hedder Dingenot, Dibbedut, Dims og Dimsedut. Og det gør det simpelthen, fordi der står lidt mere omkring konkret afvikling her. Hvad skal man gøre, hvor mange mennesker, og helt, sådan, helt lavpraktisk. Men det hedder det, der er lidt mærkeligt, fordi at man laver sådan fire forskellige typer sædler her. Dem klistrer man under stolene. Og der står henholdsvis Dims, og der står Dimsedut, og Dingenot, og Dibbedut. Man har lavet et antal sædler, der passer med alle stolene, og så man klistrer dem her under. Og så når folk de sætter sig på stolene, eller i løbet af mødet eller workshoppen, så beder man på et tidspunkt om at tage den sædel, der hænger under deres stol. Og alene det gør folk, de synes, det er lidt sjovt, fordi det der med, at jeg skulle tage en sædel, og jeg har fået en sædel selv, og så videre, så videre. Så har de et eller andet form for ord, og det må ikke være to ens ord, der er ved siden af hinanden. Men så beder man dem sidemanden med sidemanden og snakke om, hvad er det her for noget? Hvad er forskellen på en dims og en dimsedut, for eksempel? Eller hvad er forskellen på en dimsedut og en dingenot? Og det lyder mærkeligt, men vi har alle sammen sådan ret klare opfattelse af, hvad er en dingenot, og de er altid meget forskellige. I mit hoved er en dingenot for eksempel ret mekanisk. Det er noget, man kan gøre noget med, skrue på gør eller andet, mens en dimsedut, det er noget meget, meget småt. Måske endda lidt elektronisk. Det er en dimsedut. Og en dibbedut, det er jo noget helt andet. Så på den måde, så beder man folk om at lige snakke sammen i 2 minutter omkring, hvad er forskellen på de her 2 ting, og så lukker man ned igen og kan gå videre til resten af workshopens indhold. Man giver energi og giver et løft og får folk til at snakke sammen og smile.